Yes. Så kan vi. Ja. Så skal vi ud og lave nogle øvelser i dag. Vi skal jo lave sådan noget... hvad er det, vi skal lave i dag? Hvad skal vi lave i dag, Sofie? Parkeringer. Vi skal lave parkeringer. Vi skal nemlig ud og lave noget parallelparkering, og så skal vi jo lave lidt mere af den her, som vi lavede i går. Og så skal vi køre baglæns ind ad en sidevej. Hvad? Ja. Hvad? Hvad? Okay. Så slemt er det ikke. Bare roligt. Det lyder slemt. Ej, det er det ikke. Når man først har lært det, så er det slet ikke slemt. Så er det faktisk bare super nice. Hvad siger den det? Den spænder til dig. Kan du se den der lyser? Ja, jeg finder en af dem. Der er tre. Den røde? Den her. Ja. Hvad er det? Det er en. Det er faktisk parkeringsbremsen. Den røde derovre. Yes. Så det er fordi, den ikke er helt nede. Så. Så er det andet her. Så er den helt nede. Så tager vi til... Vi tager til højre i dag. Okay. Okay, Elisabeth. Fair nok. We will go. Holy moves. Ja, det er godt. Luxus. Ja, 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 ja. Og til højre igen. Alrighty then. Ja, ja. Godt og fin opmærksomhed på ham, den tilkørende fra venstre. Jeg skal have dig til højre igen. Bare rent højre, højre, højre. Okay. Ej, det er godt, Sofie. Well done, dear. Så er deroppe i det der irriterende sving. Den er svær for alle, Sofie. Ja. Så godt ned her, sådan helt ind til hjørnet. Ja, Charles. Ah, men altså. Kunne det snart gøres mere professionelt? Jeg sidder lige i skænden. Ja. Du ligger godt her. Kunne du mærke det? Ja. Fuld kontrol og overblik og ikke nogen følelse af, hvor blev bilen af? Du har fuld styring nu, skat. Ja. Det er så godt. Det har jeg lært. Det har du nemlig. Næsten, i hvert fald. Du har i hvert fald lært det til det, som vi kan sige, det er så tæt på niveauet til, at nu går vi til køreprøve også. Og det gør vi jo også. Ja. Men det er jo det, vi tilpasser til nu. Ja. Vi skal til venstre. Og så bagefter skal du til højre lige efter, så det er sådan noget MDS, det betyder med det samme. Til mine taxaelever sagde jeg altid MDS. Det er fordi, vi skulle skrive det ned på et stykke papir. Ja. Du styrer det flot med koblingen. Ja, men altså, højre der, ja. Det der, det kunne ikke have gjort mere, altså det ville være ikke en hærdet bilist, kunne ikke have gjort det bedre. Det mener jeg seriøst. Det skulle da meget godt tage. Ja, det er virkelig godt, Sofie. Så fint. Godt. Fint, fint, fint. Absolut perfekt. Skal vi se, kan du se de der biler, der holder lidt længere fremme op på bakken? Ja. Ja. Så skal vi lave parallelparkering bag den mørke app. Den mørke? Ja. Den er ikke fin. Altså den mørke, den der op på den vores side. På vores side, fordi vi skal op på siden af ham, og så skal man køre på siden af ham, ikke? Og så tager du signalet, blinker ind, så bakker vi ind bag ham. Okay, hvordan gør man det? Ja, det gør vi. Det er det, vi skal træne. Så du tager koblingen ned og giver signal til højre. Ja, så kommer lidt længere frem. Vi skal helt frem mod den hvide næsten. Sådan der, perfekt. Det er udmærket. Så holder du her på bremsen. Så tager vi lige bakgearet en gang. Yes. Og kigger os godt omkring. Der er ikke nogen. Jo, der kom den hvide. Kan du se her? Ja. Godt. Så smutter han lige forbi. Er der andre? Nej. Kun den gående. Så skal du se, så slipper du bare lidt på bremsen. Fordi at her er vi på bark. Du må ikke dreje brættet endnu. Så når det er, at du er sikker på, at din bagende er baseret hans, og det er du, hvis du kigger ud af hjørnet, så kan du lige se hans røde baglygte. Kan du det? Nej. Hvis du sådan læner det lidt sammen, kan du så se hans røde baglygte? Nej. Nej, så tag en lille smule mere, så du kan se den. Kan du se den nu? Godt for. Så kigger du dig lidt omkring igen. Så tager vi nemlig beslutningen. Nu slipper du, og så drejer du i bund til højre. Ja, ja, bare slip bremsen. Yes. Kigger til venstre for at se, at der ikke kommer noget imellem. Ja, det er godt. Og så her, cirka vi kalder det pizza slice. Kan du huske det her? Altså, vi snakker om pizza slice kl. 19:10 og 11. Sådan 45 grader.
så skal du nemlig slippe bremsen igen, så skal jeg have dig til at dreje halvanden omgang tilbage på rattet, fordi så er du i livudstilling. Yes, og så triller du lige så stille og roligt. Sådan der. Så passer det med, at dit højre hjul er nu nogenlunde i flugtlinje med ham, kan du se det? Så vi skal lige lidt længere tilbage, for højre hjul ligger lige under sprossen her. Så lidt mere der. Og så må du gerne slippe, og så drejer du i bund til venstre. Alt en gang, lynhurtigt. Yes. Bum bum. Og så hvis vi lige mærker, ja, så er vi lige en millimeter ved at komme på kantstenen. Kan du se det? Ja. Ja, så det var lige en lille smule hurtigt, skulle den have været. Så gør man det, man tager først af jer. Bum bum. Og så drejer du i bund alt, hvad du kan til højre. Og så finder du koblingspunktet. Slip bremsen. Ja, find koblingspunktet. Og drej i bund alt, hvad du kan. Ja, og så en lille smule. Lille smule. Ja. Åh, den står i skabet. Så er vi egentlig ikke så glade for at være så tæt på en forankørende, som jeg er nu. Ja. Eller ikke forankørende, men altså ham, der parkerer foran os. Ja. Så vi tager bakgearet en gang. Yes. Og så skal du dreje til venstre, ja? Ja. Lidt mere. Oh, yes. Perfect. Så har du god afstand til ham jo. Ja. Og så kan du stadig komme ud, hvis der er en, der parkerer tæt bag på dig. Ja. Vi tager den lige igen. Første gear. Yes. Skide godt. Okay. Ikke for det er godt. Ja, jeg kan lide det. Og finder dit koblingspunkt, for vi er på vej op ad bakken. Så du skal finde punktet, hvor den lige siger der. Og så går du hen mod spil.